God aften og rigtig hjertelig velkommen til 24 timers jazz-oratorium. Jeg håber, I har god tid de næste 24 timer. Tak. Ej, det er jo ikke sådan. Det er Bernhard Christensen og Svend Møller Christensen har skrevet det her oratorium i cirka 1932. Der er lidt usikkerhed, hvilket år det egentlig blev komponeret. Det her jazz-oratorium, hvor der er en sang for hver time i døgnet, skrevet for børnekor og klaver, enstemmig børnekor og klaver, og så har jeg lidt omarrangeret for landkor og jazztrio. Det er sådan, at der, originalen, der er der ligesom to måder. Hvis det går i fire fjerdedele, så hedder det foxtrot og med swing. Var det tre fjerdedele, så var det jazzvals. Swing ville være det her, som I vil gøre nu. Så har jeg lavet lidt om på det, og noget har jeg lavet om til mambo, for eksempel. Det lyder sådan her. 1, 2, 3. Eller latin jazz. 1, 2, 3. Eller second line, sådan en New Orleans-stil, som siger sådan her. To, og en, to, her. Der er masser af forskellige stilarter blandt indover. Det var bare lige en introduktion til, hvad der er sket med arrangementet. En anden lille introduktion er en meget vigtig ting. Det er, at vi i aften optager vi. Vi optager både video og lyd. Og det vil sige, nu vil jeg lige bede jer alle sammen være helt sikker på, at jeres telefon er på flytilstand. Så den ikke begynder at brumme undervejs, fordi svigermor synes, det er meget, meget vigtigt, eller svigersøn eller et eller andet barnebarnet vil have fat i jer på sender, at hun har fået is. Eller andre meget vigtige ting. Så er alle telefoner slukket? Den store service er, at vi nok sidst skal tænke dem igen, når I går fra. Ja, vi er klar. Den første sang starter kl. 1 om natten, hvor man er i gang, hvor man er faldet, vores hovedperson, vores unge mand, er ved at falde i søvn, og han kommer dybere og dybere ned i rem-søvnen.
Jeg har ikke defineret jeres rolle i det her. I er jo bare publikum, et live publikum, og det skal I bare være. Skønt. Og jeg glemmer også at præsentere vores trio. Vi har på klaver Alexander, på bas Emil og på trommer Magnus. Giv dem lige så ord. Og selvfølgelig the one and only Vox Fumata. Klokken 5 drømmer vores helt videre rosendrømme om, ej, hvor er hun dog smuk, for nej, gid, hun var min. Kommer her. Hverdagen nærmer sig. Nu er det ikke, rosendrømme kan ikke blive ved, fordi skolen nærmer sig, og vores oversvend kommer i tanke om i søvne, at han ikke har fået læst nok. Det er mareridt, og skolen rejser sig som et monster foran ham. Her kommer mareridt klokken 6. Thank you.
Kristens tæv ham og skal frans hvide ham. Matematik kras ham. Tysk og musik æd ham. Spillede Magnus trommesolo. Jeg tror, originalt har det faktisk været step solo, men det vil Magnus ikke begynde sig med. Ja, min hånd. Klokken er 7, og det er jo inde i København, hvor vores ungersven bor, op på cyklen blandt alle de mange andre cyklister, og på vej afsted mod skolen. Her kommer godmorgen, masser af ringklokker, forestil jer det. Og den er skrevet i Buri-stil. Her kommer det. Two.
Se, det her jazz-oratorium blev til på Bernhard Christensens anmodning, kan man sige. Bernhard Christensen var i 29 som privatist gået op til konservatoriets organisteksamen og var bestået med bravur og var straks efter blevet ansat i Christiansborg Slotskirke som organist. Og han skrev faktisk nogle revyviser i begyndelsen af 30'erne, men under pseudonym, og fordi han var jo organist, og man kunne ikke skrive jazz og revyviser som organist. Så han havde et pseudonym, han skrev det under. Men på et tidspunkt, så cyklede han, du ved, du kan mest tanke om det her, med alle de her cykler. Han cyklede ind i København, jeg tror ned i Nørrebrogade, og så han Svend Møller Christensen, som han ikke rigtig kendte, altså han ikke vidste, hvem han var, men de kendte ikke rigtig hinanden, og standsede op og spurgte, ved du hvad, jeg kunne altså godt tænke mig at skrive noget jazz for unge. Han havde nemlig en studiekreds af unge rundt om sig, Bernhard Christensen, som også ville studere jazz, og Bernhard Christensen var meget optaget af det. Ikke i sit Aarhus virke, men i sit andet virke under pseudonym. Og Bernhard Christensen havde faktisk allerede skrevet nogle tekster, blandt andet den næste tekst, matematikteksten, havde han skrevet selv. Svend Møller Christensen havde så skrev så senere botanik og tysk teksten. Så nu skal vi synge 3 timer, kl. 8, kl. 9 og kl. 10, hvor man har matematik, botanik og tysk. Og i tysk, der er det for eksempel Ramsen, Arning auf hinter im Leben über unter Vogel zwischen, som min mormor lærte mig at kalde det. Hun sagde, at det var en bryllupsnat på tysk. Min mormor. Som har været samtidig med Bernhard Christensen i virkeligheden. Ja, her kommer matematik. Men spørger man mig om kvadrat
Tak. Og det her, det var jo dengang, hvor man en skoletime var en time. Ikke det her med 35 minutter, eller hvad det nu er, man har. Og så derfor er der jo i den grad brug for et frikvarter. Og tidens stille, dengang var jojoer. Det var det også, da jeg var barn. Hvad var der, I var børn, var der også jojoer? Ja. Men jeg forstod, at her i Triol, som jo er meget, meget unge, der er det ikke alle, der er der med jojo, men Emil, du har. Og du har blevet tur med hunden. Ja, jeg har forsøgt det. Ja, det er godt. Så her kommer jojo, eller hvad det hedder, det er frikvarter klokken 11. Der er ingen, der vil tale med mig, jojo. Alle skolesunger siger ingenting. Kom nu her. Hør engang. Jo, jo. Den spille dille skylde stop endnu. Den facile. Der er ikke noget, det skolen ikke. Jo, jo. Sikke passer alle nu, for folk kan sige ikke. Jo, jo. Det er for galt. Uforskamt. Jo, jo. Jeg går nu ned og klager over klassen hos rektor. Rektor er nu selv lidt sippet, ikke sandt? Jo, jo. Han vil give formaning til os alle sammen, ikke sandt? Jo, jo. Alles far. Hvem de har? Jo, jo. Og vi skal alle være som et mønster for skolen. Han stopper næste far, oui, oui. Han er de fine, feminine fyre, næste far, oui, oui. Så til søs. Klokken rang. Så skal vi alle sidde lidt og lumre. Så skal vi alle sidde lidt og lumre. Så skal vi alle sidde lidt og lumre i klassen. Vi når videre til klokken 12.
vi skal i geografi, og her er vores klasselærer, eller vores geografilærer, ikke helt tilfreds med klassen. Og vi har været så heldige at få Morten Ernst Lassen som geografilærer. Giv ham en varm velkomst. Ja, jeg undskylder. Jeg undskylder på forhånd klassens viden om geografi. De forenede stater i Amerika ligger i det nordlige blandede bælte og har tempereret klima. På vestkysten er klimaet mildt og fugtigt kystklima, men den øvrige del af landet har fastlandsklima, fordi vestenvindene er blevet tørre landevinde ved at gå over de høje Andesbjerge. På østkysten ligger de store byer. Den største by i de forenede stater er Hollywood. Stille! Hvad ved I om USA? Folk er protestanter. Oplysningen er god. Der findes mange højere og lavere skoler. De forenede stater er en republik og frihedens land. Stop!
hvad hedder nu den største mand i de forenede stater? Han hedder Mr. Roosevelt og kæmper for verdens friden. Han er præsident for det rige land. Hvilke næringsveje har de forenede stater? Efter en lang skoledag, så er skemaplanlæggeren været så venlig at lægge latin kl. 13. Og Bernhard Christensen og Svend Møller Christensen er udmærket klar over, at det er en dødsejler at lægge latin kl. 13 efter frokost. Derfor har de netop skrevet latin som en dødsmesse. Den kommer her. Latina, Latina.
Heldigvis har vores ungers ven fri herefter, og det skal fejres. Og det er ikke fordi, han får mindre travlt, nu kan jeg godt hilse at sige. Hvis det er, man sidder her og tænker, ej, hvor kunne det være sjovt at synge det her hver 24 timer, så vil jeg aldrig sige, at for Grundtvigs Højskole i Ilderød i uge 26, der laver jeg det her som et stævne hele ugen, der kan man komme og blive, når jeg fodret hver dag, man begynder at lave mad selv. Og så, så synger jeg det her værket lidt hver dag, og spiller med den skønne trio om fredag en koncert. Og der er stadig få ledige pladser, især tænker jeg op, hvis det skulle være. Bare så man ved, hvis man nu ikke har noget at lave i uge 26 og lyst til at synge, så er det skønt at have en uge på højskole, hvor man ikke skal tænke på madplaner og alt muligt andet. Og kun skulle synge. Nå, men vi skal have fri. Ud i det fri. Vores ungdomsvis skal virkelig have noget ud af det, og drøner direkte til Bellevue og hopper i vandet. Og får en masse sand og salt i munden og siger, ej, ej, ej. En sang.
Fra Bellevue er det på med tøjet og ind mod byen, ind til strøget. På med tøjet ind til strøget. Wow. Og derinde, så går man så arm i arm og hilser på hinanden pænt og snakker også lidt om de andre, fordi sikke dog en stil, de har. Men vores stil er jo den helt rigtige. Ja, jeg ved ikke. Det, sådan havde man også dengang, det havde man sikkert også 100 år før, det sådan har vi det stadig, synes jeg, at vi jo, altså bare alle gik klædt som mig, så ville det jo gå med godt. Men alle tænkte som mig, så ville det være godt. Nå, her kommer på strøget. Efter så travlt i dag med Marvind, allerede inden man skal i skole, og alfagene, og dødsmesse, og strandture, og sådan noget, så er det rart med en lille fyraftens break. I originalen, der er den stadig for 30 blokfløjter. Her laver vi nu med vores skønne trio. Thank you.
Og nu er vi nået til en af historiens smukkeste kærlighedssange. Det er forfatteren krænger virkelig sin sjæl ud og beskriver den her store, store kærlighed i bedst mulige måde. Bered jer på stor romantik. Ja, tusind tak. Vores lungesvend er jo godt klar over, fordi han havde jo meget lidt i morges, at han skal læse til i morgen. Og han skal læse lektier, men han er nem at lokke. Næst sagt åndsliv, der har vi også fået hjælp af Therese Haringsbus Nissen, som synger det. Giv det en stor hånd. Det er åndslivets time, nu man er mat. Nu vil hjernen og skolen kræve sin ret. Det med åndsliv, det lyder så flot. Det er lektier, værsgo, gråt i gråt. Det er Peter den Store og tysk grammatik. Det er sildenske lotto og mere. Det vrøvlige gelé. Skal man spille sin ungdom på det? Til et åndsliv, der hører
fattig og fin i en sal som med nye alvor og grin. Store drømmer i ølslag og slang, og musikken nok sagt hører en gang. Den er udsøgt, sjælfuld, så fin. Dine øjne er blå som den tindrende nat, og mit slips er væk, min høje hat. Opfindsom lyrik, lidt for fjumret måske, men skal man spille sin ungdom på det? Så vores ungersvend blev lukket ud og droppet lektierne endnu en gang. Det første, de gør, det er, at de går til jazzkoncert, hvor der er nu godt gang i, du skal se. Her kommer jazzkoncerten. Efter koncerten der når de også lige biografen og ser Prototyp af alle filmen. En romance mellem, hun er så gyndig, men fattig, og han er så rig, gebisset er guld. Derover kommer den slænge skurk, hvor han er rivalen, og hvor de får hinanden i enden til sidst. Du har set alle film er bygget over det. Og tænk en gang over, hvad I ser. Her kommer i biografen.
top 22 i det første jazzoratorium fra 1932, hed den blot Dancing. Men i 1936 tog Svend Møller Christensen og Berner Christensen til Harlem på en 14-dages studietur. Det lyder ganske normalt i vore dage, men man skal lige huske på, at de tog en uge at sejle over og en uge at sejle hjem igen for at være 14 dage. I den tid, de var der, der var de stort set kun i Harlem, og de sov til klokken 2 om eftermiddagen og var ude at høre musik resten af dagen og resten af natten. Og var virkelig optaget af, skriver de i deres erindringer, alle disse skønne, smukke nære og deres musik. Alle disse skønne, smukke sorte og deres musik. Og man kan sige, at det er tydeligt, at Berner Christensen har været dybt inspireret af den sorte amerikanske musik. Og her kommer Dancing in Harlem. Her er der er et lille reference til Leakstoves. Leakstoves er lejenstuer på Fanø og i Sønderjylland, hvor man ligesom havde folkedans, som ting, man lejede dansede folkedans derud af. Og nu er der altså kommet en konkurrence til det af pointen i Dancing fra Harlem. Men nu er det den her, den sorte musik, der kommer og konkurrerer med folkedans. Her kommer Dancing. Og endelig får han lov til at følge sin ledsagers skønne hjem og ser farvel i gadedøren. Hun er lidt spydig, synes jeg, som mand vil jeg sige. Jeg ville føle mig en smule krænket, hvis jeg var ham. Ikke sagt? Ja. Og vi må se, hvad I gør. Her kommer I gadedøren kl. 23. Bliv nu her, bliv dog nu her, du lærer mig.
På vej væk fra gadedøren hen over Rådhuspladsen hører han de fire toner, som Rådhustorvet har. Der er fire blokker, der er fire toner, som Lange Müller har skrevet melodien til. Det ved Werner Christensen udmærket. Og han er faktisk ret fascineret af, at man kan lave så varieret melodi med blot fire toner. Og har komponeret sidste værk, hvor jeg virkelig synes, Werner Christensen viser det format som komponist og få det sat ind i en ny sammenhæng. Men det vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I kom. Man vil kunne høre og se den her koncert igen på YouTube om 3 dage, ikke sandt, Frederik? Ej, nok om en måneds tid. Vi skal nok give larm omkring. Men tusind tak, fordi I kom. Det har været en fornøjelse at synge og spille på jer. Tak for jer. Bye.